Speed. Vi står her i gågaden i Helsingør. Og regeringen er jo kommet med et forslag til, at kommunerne skal kunne forbyde brugen af diesel- og benzinbiler i bymidten. Du frygter, at hvis man finder på det i Helsingør, så er det en rigtig dårlig idé. Hvad tænker du på der? Jamen allerførst, så synes jeg selvfølgelig, det er meget sympatisk. Vi er jo hårdt ramt af dieselpartikler og så videre, så selvfølgelig skal vi jo sikre, at vi får et renere samfund. Men når det er så sagt, så har vi en detailhandel, der er ekstremt presset. Den har aldrig været så presset, som den er nu. Og for hver gang vi begynder at lave yderligere restriktioner, så får vi færre handlende til byen. Der er mange indgange til at handle i dag. Vi har internettet blandt andet, som er en stor faktor for handlen. Mange vælger heldigvis at vi ned i butikkerne, men det skal være nemt. Så derfor så duer det ikke, at vi har for mange restriktioner. Det duer ikke, at man ikke kan komme med bil ind til byens butikker. Man kunne jo også forestille sig, at elbiler udgør trods alt ikke så stor en procentdel af den danske bilpark på nuværende tidspunkt. Så det er jo, som jeg lige husker det, jeg har læst hjemmefra her, så er det omkring 2025, at regeringen vil skyde det her rigtig godt og grundigt i gang. Ja. Det er jo kun om et par år nærmest. Ja. Så mange elbiler kan der ikke være, så at tingene også kan bære herinde. Nej, altså jeg mener jo, at det er jo også et argument for, hvorfor at man skal til at begynde at lave sådan nogle restriktioner nu. Jeg synes allerførst, så skal vi jo have incitament til at skal køre elbiler. Blandt andet så skal vi have nogle langt bedre parkeringsforhold for de eldrevne biler, så du har mulighed for at lade din bil op, så vi skal have nogle flere ladestandere. Jeg ved også, det er noget, kommunen har i deres program fremadrettet. Jeg har selv været i dialog med dem om, hvor de her ladestandere skal stilles. Men det er et sted at starte, før vi begynder at lave for mange restriktioner og begrænsninger. Ja. Tænker du lidt også på, lige der er ikke ret mange meter fra her, hvor vi står, som jeg vil mene nok er ret centralt i Helsingør bymidt det her. Så har vi vandet. I det vand, der ligger nogle færger. De transporterer biler frem og tilbage hele tiden. Kan du se nogen som helst løsning på, hvordan i alverden man vil lave en emulsionsfri zone, og så samtidig have færgen, der læser biler af få meter væk? Nej, altså jeg har jo sagt, at hvis man skal det her, så skal man vitterligt gå forsigtigt frem, og vi skal tænke os godt om, hvor man gør det henne, fordi vi har jo en infrastruktur, som jo slet ikke er klar til det her jo, og det duer ikke, at vi spærer vejen af, og vi ikke kan gennemføre trafikken, og du har jo helt ret, der ligger et færgeleje lige her rundt om hjørnet, kommer masser af biler igennem, så vi skal tænke os rigtig godt om, hvordan man gør det her. Jeg har jo selv foreslået, at hvis man skal gøre det her, jamen så tage en stille og rolig søndag et par timer, og så der ved vi, at der ikke er ret meget trafik. Så kan vi øve os lidt på det, i stedet for at vi lægger alt for hårdt ud og kvarer os, således at det giver knudepunkt hernede, og folk ikke kan komme og handle osv. Det vil være et selvmord for detailhandlen i den grad. Ja, fordi en del af jeres handlende, de kommer jo rent faktisk fra Sverige også jo, og kommer herover med færgen til Danmark for lige at handle. Det kan jo også gå fuldstændig dødt, fordi jeg skætter på, at svenskerne nok ikke lige så vilde med at få elbiler, som vi er her i Danmark. Nej, korrekt. Men dog vil jeg så sige, at mange af de handlende, der kommer fra Sverige, de kommer med båden, som jo også er drevet af el. Men du har ret. Altså, hvis man ikke kommer med båden, altså med gangoverfarten her, så vælger man selvfølgelig at tage sin bil, og så har vi jo samme problemstilling, som de handlende fra Danmark af, som kommer fra Fredensborg eller Helsingør eller andre steder fra, og gerne vil ned i bymidten og handle. Men rigtig mange svensker kommer trods alt gående herover til, så det er ikke den store udfordring. Men hver gang man vælger at tage sin bil, og vi vælger at lave begrænsninger på, hvordan du kan komme ind i bymidten, så skader vi handlen, og det er et problem. Det skal vi vitterligt undgå, specielt nu, hvor handlen, detailhandlen, er presset. Så det skal, vi skal tænke os godt om. Ja. Jeg kan også se, der har jo i alle byer over hele landet, der har detailhandlen jo været presset. Så tænker du, at det måske er et skidt tidspunkt at komme med de her sjove idéer om at lave de her zoner? Skulle man lige have tænkt sig om, og så lige have ventet, så detailhandlen var kommet godt i gang, også oven på coronaen? Ja. Det store spørgsmål er, om detailhandlen nogensinde kommer rigtig ovenpå. Vi har set igennem mange år, at de er presset. Det tror jeg også, de kommer til at være fremadrettet. Men de skal nok klare sig, specielt hvis vi sørger for at give så gode rammer, som vi overhovedet kan, blandt andet ved ikke at lave sådan nogle restriktioner. Og så skal vi også lige tænke os lidt om, hvor meget, du også er lidt inde på det, hvor meget batter det her at spærre nogle gader af, altså hvor meget renere miljø får vi ud af det.
Jeg tror heller, man skal starte andre steder og se, om ikke man kunne lave nogle bedre muligheder for noget fælles bustransport eller fælles kørsel på arbejde osv. Jeg ved også, det er noget af det, man gør i forvejen. Og så kan det også godt være, at andre steder end lige i Helsingør, som jo ikke er den allerstørste by i verden, altså København, giver det måske bedre mulighed for at se, om man kan lave nogle bilfri zoner, end jeg synes, det gør i Helsingør lige her nu i hvert fald. Okay. Jeg vil sige tak for din tid, og tak for din lille indspark her i alt det her debat om miljø og hvad der nu er det rigtige at gøre. Ja, tak. Tak skal du have.